Yeah, du ser på Jamilian TV. Hvad sker der alle sammen? Mit navn er Jamilian, og i går var vi ude at optræde i Haderslev på et diskotek, der hedder Ground Zero. Det var for sindssygt, og i dag har vi tænkt os at besøge en fan. Hun bor i Aarhus, og hun har fødselsdag, og hendes største ønske det er at møde mig. Så jeg tænkte mig at overraske hende med helt cool. Det bliver spændende. Hvad er din yndlingssang? Prøv at synge din yndlingssang. Prøv at synge din yndlingssang. Prøv at synge din yndlingssang. Jeg synger ikke, men det er sådan her, den gælder det. Kan du med at kigge? Nu er vi trætte af jer nede højt. Hej, så sød. Tillykke med de 14 år. Hvad så? Har du det godt? Krab ham så meget du kan nu. Han går snart igen. Du ligner at se på dit vers. Jeg så nemlig nogle puder og sådan noget. Ja. Det er fucking fedt. Ja, det er en, jeg har lavet. Jeg har lavet den til hende. Fedt, mand. Hvor er I søde. Ja. Okay, ja. Du har kage. Skal vi spise kage? Du må gerne skære kage med hende. Ja. Skriv lige 2 gange mere, så er du systemet. Vi gør det sammen. I midten her, ikke? Så. Der skal ikke være stille. Kom så. Skal jeg søge fødselsdag sammen, så skal I hjælpe mig. Ja. I dag er det Sanders fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun stikker sig igen. Vi fik besøgt Sanna. Hun blev glad. Det gjorde jeg også. Nu går jeg bare rundt her i Aarhus og tænker på, at jeg i dag kommer til at optræde her. Dejlig by, dejlige mennesker.